Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag hedder, nej, vi har ferie. Da mine drenge, som har ADHD og autisme, var små, og så kom kollegaerne og sagde, nej, glæder du dig ikke til, vi har ferie? Så tænkte jeg, ja, nej, ikke rigtigt. Og det kan man ikke være bekendt at sige, det er tarveligt. Fordi alle mennesker glæder sig til at have ferie, og man skal være som de andre. Og når vi så kom tilbage fra ferien, har du haft en dejlig ferie? Ja. Og man står der og ved ikke, hvad man skal svare, fordi ferierne er vildt hårdt arbejde, når man har en familie, som skal fungere med ADHD og autisme. Alle vanerne bliver brudt op, og man fylder en hel masse ingenting ind i sine ferier. Og ingenting for mange mennesker med ADHD og autisme er enormt stressende. For nogle mennesker er det bare ren afslapning. Og de har meget svært ved at sætte sig ind i, at det for andre er rigtig hårdt arbejde. For mennesker med hyperaktivitet vil de typisk forsøge at putte noget andet ind i den her ingenting. Fordi, hvad er ingenting? Hvad forventer folk af mig, når jeg laver ingenting? Hvor lang tid skal jeg lave ingenting? Hvad laver de andre, når de laver ingenting? Hvor er folk henne? Hvad gør de? Det fylder alt det, som plejer at være gode rutiner, bliver skiftet ud med kaos. Inde i hovedet kaos. Så når det for mig er ren afslapning at ligge på sofaen i 24 timer og bare klikke på zapperen, så kan det for min nabo være totalt stressende. Og nogle gange er de her modsætninger samlet i samme familie, som pludselig skal være sammen i mange timer i døgnet, fordi vi har jo den her vidunderlige ferie. En gang så sagde en af mine elever til mig, så siger han, Vibeke, kan du ikke hjælpe mig? Så siger jeg, vil i hvert fald gerne prøve. Så siger han så, kan du ikke sige, at jeg må komme i skole, selvom det er ferie? Siger så, det vil jeg nu være ked af, så skal jeg jo også selv herover. Jamen, kan jeg så ikke komme hjem til dig, og så kan vi bare lave skole der? Og jeg spurgte, hvorfor vil du gerne have skole? Jamen siger han så, det er jo det eneste sted, hvor man ved, hvor man skal. Alt det andet, det kan jeg ikke lide. Og der gik det op for mig, hvor hårdt arbejde det var for ham. Og så begyndte jeg at kigge lidt på, hvad kunne jeg egentlig gøre bedre hjemme i min familie? For jeg synes jo som mor også, at det var vildt hårdt arbejde for mig. Og hvis mine drenge også havde det sådan, så havde vi ikke nogen gode odds for en god ferie. Så begyndte jeg at lave planer. Ikke skoleskemaer, men næsten faktisk. Så man fik om morgenen, vi laver dem dagen inden, til den som skal du om morgenen, vi laver dem sammen. Hvor vi så sammen finder ud af, når vi nu har spist morgenmad klokken 9 og taget piller og den slags ting, hvad skal vores formiddagsaktivitet så være? Skal det være at spille Matador, eller skal det være at se Star Wars, eller skal det være at gå en tur med hundene? Og så lægger vi tingene ind i skemaet sammen dagen inden. Og eftermiddagsaktiviteten, det kunne så være, at vi tog i BR og byttede julegaver, eller hvad ved jeg, det kan være. Så får man sådan en lille post-it-seddel, så man kan flytte rundt på sin iPad, når der står pause, eller man kan, vi skriver det på sådan nogle små sedler, så man lige kan flytte den med. Og i starten synes jeg, at det her er altså vildt hårdt arbejde, at skulle lave det her for min ferie, jeg skulle planlægge alting, jeg vil bare ligge på sofaen, når jeg er ferie. Men jeg fandt ud af, at det var den eneste måde til, vi faktisk fik en ferie, hvor alle ikke var stresset. Hvor folk kunne finde ud af at være sammen, og der kunne komme gæster i vores hus, uden det hele væltede, og vi kunne gå i byen, uden det hele blev stresset om. Så for os blev det at lave lidt ekstra arbejde, vejen til at kunne holde ferie. Vi gør det også, når vi har fester. Jeg ved ikke, om jeg har vist den før. Men nu har vi lige holdt nytårsaften, og så ser planen sådan her ud. Og så er der selvfølgelig en lille pil, der følger ned med, hvor langt vi kommer i løbet af dagen. Helt ned til natmaden. Og flere gange har jeg troet, nu er mine børn der for store. Nu er han på 10, nu er han der for stor til det her. Nu gider han ikke det mere. Nu har han set den samme i 10 år. Og når jeg spørger ham, er du blevet for gammel til det? Ja, siger han, den skal jeg ikke bruge. Nå, fint. Og så tænker jeg alligevel, jeg sætter den op. Og alle børnene, faktisk selv de voksne, går hen og læner sig op ad den. Hvad er det nu, vi skal nu? Nå ja. Så jeg kan varmt anbefale at skifte ingenting ud med en plan. Og man kan faktisk godt lave en plan for ingenting. Man kan godt skrive, at fra 12 til 2 laver vi ingenting. Der ligger man med sin skærm, hvor man har lyst til, bare det er afgrænset. Så man ved igen, når man har det der stresset sind, jeg behøver ikke at finde på en masse. Denne her ingenting varer kun 2 timer.
Og jeg tror faktisk, det her er vejen ind til en god ferie for de her familier, hvor der er nogle af familiemedlemmerne, som har de her udfordringer inden for ADHD, autisme, eller stress, eller OCD, eller mange andre ting. Hvis man laver nogle regler for, og nogle planer for, hvordan man kan være sammen, så er det ligesom om, så kan alle slappe lidt mere af i det. Hej for mig.